aften, der laver vi simpelthen et science show her om aftenen. Og det gør vi for alle de forbipasserende, der kommer forbi, og det er festligt, det er bands, og man kan få en øl, og man kan se 25 forskellige stande med alle mulige spændende eksperimenter. Det er lidt synsbedrag, og det er en drage, det er til at stå, som kigger efter personen, når den drejer rundt, hvilket den selvfølgelig ikke gør. Den skal jo vokse op med at have øjenkontakt og tage folks ansigter. Så når man kigger på en figur som den her, så har man så travlt med at følge øjenkontakt, i stedet for at se, hvad der egentlig er, der sker. Så nu køler vi den her meget ned. Vi køler faktisk ned til minus 200 grader, det er rigtig koldt. Det er nogle meget specielle magneter, der er lavet noget, der hedder neodymium. Så det er nogle meget kraftige magneter. Kan I se den svæve? Ja. Den der nede, det er en superleder. Ej, den svæver helt af sig selv. Og den laver et omvendt rettet magnetfelt, ligesom i det andet forsøg. Ja, vi har lige uddelt præmier til nogle børn, der har tegnet en forsker. Vi har haft 254 forskellige børn rundt omkring i landet, der har tegnet forskere. Og det har været rigtig sjovt at se. Der er blevet tegnet rigtig mange gamle mænd med hvide kitler, men der har også været tegnet nogle rigtig kreative nogen. Og vi fandt nogle af de bedste, og de er kommet fra hele landet i dag for at få deres præmier. Jeg er vant med at tegne en tegning, og ja, den bliver så valgt. Og hvad forestillede din tegning? Det forestillede en forsker, som der forskede i hårshampoo, og jeg synes, det var sådan en idé, jeg fik. Og så vandt du hovedpræmien. Der er noget, hvor du rejste langt for at komme over og få præmien. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Grenå, jeg er i Jylland, så jeg er et stykke, jeg skal gå over. Det var meget sjovt og sejt, det der, de lavede sådan noget ild, og sådan, altså med sprang nogle brintballoner i luften. Og så noget om gensplejsning. Ja, så de kunne splejse bare. Og vi har spist bolsjer. Ja. Det er sådan set bare en sådan effektmixer, så man kan fade mellem numre. Så ja, hvis man har 2 tracks, så kan man fade ved at bruge de her klodser her. Og nu fader jeg bare mellem de 2 numre, så kan jeg lægge forskellige effekter på. Og her der har vi bare sådan high pass filter og low pass filter, som vi leger med. Men altså i princippet kan man bruge enhver effekt man vil, ikke? Altså. Hvordan virker det? Man har en, altså inde i bordet, der har man et webkamera, som filmer op på den her glasplade. Og den leder sig efter forskellige farver, og farverne dem har man så bare under brikkerne her. Og så er det så bare alt efter, hvad for en effekt man associerer med, hvad for en farve, der gør, hvad der sker med musikken, ikke? Så det er sådan set bare et legetøj, hvor tingene bliver sådan lidt mere håndgribelige. Så der er ikke noget hokus pokus i det her. Det er sådan set bare farvede klodser. Men det er bare meget sjovt, at lige pludselig musikken den går hen og bliver mere håndgribelig. Og hvis planterne ikke kan leve, hvem dør så? Det gør dem, der spiser planterne. Ja, det gør dem, der spiser planterne, nemlig. Det kan planterne. Og det er også dem, som spiser kød, fordi at dem, som kød, det spiser planterne. Ja, præcis. De startede som sådan nogle bitte små bakterier. Det kommer vi faktisk fra. Så har der været en eller anden lille bakterie, som har ligget og haft det varmt lige under solen. Og faktisk startede nede i vand. Jeg startede nede i vandet. Jeg er ikke særlig god til at svømme. Her fredag aften den 28. september, der foregår der noget lignende i 150 byer i hele Europa. Og jeg vil godt sende en hilsen selvfølgelig til alle de andre, der står i hele Europa og laver lignende
events, og jeg håber, at de har nogenlunde godt vejr, ligesom vi heldigvis også har fået her, og de har rigtig mange besøgende, og de laver nogle spændende ting, og jeg håber, at vi kan gøre det her hvert år, fordi det er skide sjovt.